God morgen. Så er det simpelthen blevet tirsdag. Tirsdag 1. oktober. Det betyder, at der skal betales husleje. Det er så heldigvis, at der er penge til det. Så det er altså ikke en selvfølge. Det er altså ikke en selvfølge. Kun fordi jeg er på førtidspension, så stod uden indkomst, så har jeg været hjemløs. Så jeg skal lige på min onlinebank med den der gæld der på de der 1500 i alt, det blev så heldigvis betalt. Jeg købte på sådan en 30 dages rentefri shortkredit. Jeg fik købt 6 pakker til 1500. Og så betalte jeg to, og så betalte jeg to mere, og så var der to sidste i går. Så det er betalt nu, så jeg har heldigvis ikke købt mere. Hvor det var med at gøre med, og så købte på den anden jo. Så jeg skal betale 1200-1300 i morgen der. Så der mangler står på tre afdrag nu jo så. Og så har jeg fået en stor varmeregning der på nærmest 3.500, jeg skal til at afdrage med. Og så gemt 1000 fra min YouTube-penge, jeg har gemt 1000, og så vil jeg prøve at gemme 2000 nu. Så der, nu har jeg så brugt 200 i går, så er der måske 700 kroner tilbage eller sådan. Så det finder vi lige ud af, fordi jeg skal på min online bank. Så de pus med næse igen. Jeg skal også huske at bruge, de der lommelætter her. Nå, jeg tænker bare at købe noget billigt. Ja. Robrød og pålæg. Og de næste tre uger, for det er så rent for sent til den varmeregning. Og så skal komme YouTube-penge igen, der måske lidt over 2000. Så kommer 2.400 kroner. YouTube så gemmer jeg 2.000 mere, og så bruger de her 400 til toiletpapir og køkkenrulle, når jeg skal bruge november. Så du skal nok klare nok de næste tre uger, hvad jeg har der. Jeg købte 200 i går, købte lidt mere dåsemad, flåde tomater, sådan til ris, flåde tomater. Købte en ekstra ris, og der er masser af ris, og der er 5 kilo ris til 3 uger om måned. Så jeg skal bare købe en frisk leverpostej om 10 dage eller sådan. Så jeg skal bruge de der agurker, der jeg købt. Jeg har spist den der rugbrød i går. Så jeg er nødt til at gå, på min netbank. Jeg er nødt til at lige vide om, om huslejen kan betale den. Så er der oppe i nat og tage min dyne af. Så det var i hvert fald at få betalt husleje. Det var så det mest vigtigste nu, så skulle jeg spare penge op, så jeg nu havde til et ekstra måneds husleje. Jeg er nødt til at spare op, så jeg har til 2 måneders husleje. Også nu hvis min pension i morgen lige pludselig ikke kommer, enten ved en fejl eller bliver stoppet, så. Jeg skal lige få en jakke på.
Så hvad er skiftet? Så kommer nok til at putte varme på, vi har også lavet så. Vi har stadig udluftningsvinduet åbner så. Så, men huslejen er jo så nok betalt, det finder jeg ud af, fordi jeg er nødt til at gå på min netbank. Jeg bliver nødt til at vide sådan noget, og huslejen er trukket. Så, jeg vil lige uploade det her. Det er så den første nu. Så er det sådan set, det der, jeg tror, jeg skal betale nogle renter på det der. I slutningen af næste uge, første gang, den overgår fra et gebyr, fast gebyr 300 måneder til 25% af renter. Og 25% er lidt over 4.000, det er jo ikke mange penge for. Så jeg skal ikke gå og købe mit mad på kredit, jo.